Goddag, Rensdyr. Velkommen til vores flotte store julequiz. Hej. Glæder du dig ikke bare helt vildt meget til jul? Jo, vi Rensdyr skal ud og køre med julemanden, så vi glæder os. Men Men hvad? Ja, men der er så meget, jeg skal nå her før jul. Jeg skal købe gaver, jeg skal pakke dem ind og klippe julehjerter og Rensdyr, det må du ikke blive stresset. Sæt dig nu bare herned og se vores flotte store julequiz, som jeg og nogle gæster skal til at i gang med om lidt. Det tror jeg virkelig ikke, jeg har tid til. Nå, men så må du altså annoncere vores julequiz. Okay, men så skal jeg også skynde mig videre. Ja, men så gør det. Okay. Velkommen til julequizzen! Ja! Ja, velkommen til TV Glads store julequiz. Jeg er jeres vært, Rasmus Nielsen, og jeg skal sammen med disse to flotte hold. På det ene hold er engleholdet, og det er Diana og Philip, og på den anden hold er Morten og Summer, nisseholdet, i dagens store TV Glad-quiz, hvor vi skal quizze sammen i en halv time. Og lad mig prøve at starte med jer, englehold. Ja. Diana og Philip. Ja. Hvor kender I egentlig hinanden fra? Vi kender fra Ringsted af, på Teaterpladet Ringsted. Mm. Og hvordan er det? Mega fedt. Det er hyggeligt. Det var godt, ja. Og hvad laver I på TV Glad Ringsted? Jamen, jeg er jo i receptionen jo. Ja, okay, og, receptionen. Ja. Og hvad med jer, Morten og Summer? Hvor søren kender I hinanden fra? Vi kender hinanden fra receptionen og medieredaktionen. Receptionen og medieredaktionen? Ja. Og hvor er det henne? Det er over på TV Glad i København. Ja, okay. Nu skal I nemlig høre, vi skal jo quiz i dag. Og foran jer står en metalskål med en kølle i. Kan I lige prøve at tage den frem en gang? Lad os lige prøve, den kan give en lyd nemlig. Når I har det rigtige svar, så skal I slå med køllen, og så giver den lyd. Prøv lige at lad os prøve med næsernes lyd først her. Det var den lyd, og hvad siger engleholdets lyd? Og så gælder det om at være lynhurtig med at slå med køllen, når man har et rigtigt svar. Og har man så et rigtigt svar, så har jeg nogle bolde her, som bliver puttet op i glasset hos det hold, der får point. Mm. Så kan seerne nemlig også blive med i, hvor mange point I har. Og I kan jo så også, hvis I kommer til at glemme det. Ikke? Mm. Og jeg håber virkelig, I er lige så spændende som jeg. Og vi skal virkelig jule her i dag. Så lad os bare komme i gang med det. Mm. Er I med på det? Ja. Og det er godt. Nu skal vi lege. Gæt en juleklassiker. I skal gætte en klassiker. Og det kan være en julekalender, et juleteaterstykke, en julefilm, julemusik, eller alt muligt med jul kan det være. Jeg hjælper jer med nogle ledetråde, som jeg giver jer sådan lidt enkeltvis. Men skal I have mange oplysninger, så får I færre point. Og husk at slå på skålen, når I har et rigtigt svar. Mm. Og det første spørgsmål kommer her. Det, I skal gætte, er noget, som mange glæder sig til at se hver jul. Og det er næsten det samme hvert år. Der er 4 point til jer, hvis I gætter rigtigt. Jeg prøver. Hvad siger engleholdet? Jeg prøver, at det er det store juleshow. Disneys juleshow. Fuldstændig rigtigt, Diana, yes! På engleholdet. Det var da helt utroligt, at det allerede går så stærkt med at få point op i skolen her for jer. Det må jeg sige. I er nogle store engle. Det er altså Disneys juleshow med Jesper Fårekylling, som han plejer at være vært. Og der er ikke nogen, der skal sige, at han er kønnere end mig. Ja. Jo, men det var jo rigtigt. Men hvad med jer ser i Disneys juleshow? Jeg gør. Hvad med dig, Summer? Nej, jeg gør ikke. Du gør. Hvorfor gør du ikke? Fordi jeg har ikke lyst. Ja, men engleholdet kom jo rigtig godt fra start.
Og nu skal vi til opgave 2. Ja. Og det gælder nemlig om, at I skal kigge på skærmen der, henne. Og så ser vi et billede. Men det er kun et lille del af billedet. Det bliver langsomt zoomet ud med tiden. Og så skal hvert hold gætte, hvad det er, der er på billedet. Dem, der er hurtigst. Så det er noget med at være hurtig til at slå med køllen. Og man får 2 point for det helt rigtige svar. Er I klar? Ja. Ja. Jamen, så lad os for pokker komme i gang. Hvad kunne det ligne? Hvad kunne det ligne? Kan det måske være noget, man bruger til jul? Noget, som ikke selv kan stå? Hvad siger engleholdet? Det er en julekugle. En julekugle! Det er fuldkommen rigtigt, Diana. Yes! I er bare så dygtige på engleholdet. Det må jeg sige. Stort tillykke med hele de her 2 kugler, som I får lige ned i bøtten her. Sådan, mand. Ja. Og nu kommer så opgave 3. Der vil jeg så fortælle jer, at det har noget med skåle at gøre, og det har noget med at spise. Der kommer nemlig nogle skåle ind til hvert hold lige om lidt. Med, hvad er der i? Skumfiduser. Skumfiduser, det er nemlig helt rigtigt. Og det den her opgave gælder om, er, at I vælger en, der skal prøve at have så mange skumfiduser ind i munden som muligt. Og den anden skal give skumfiduserne ind i munden. Oh. Og så gælder det om at holde øje med, hvor mange der bliver proppet i. Oi. Men I har kun 1 minut. Og man må for alt i verden ikke tygge eller synke. Oh. Er I med på det? Yeah. Ja. Men så synes jeg, at vi går i gang, når jeg lige har ventet timeglasset her. 1, 2, 3! Det er dig, der gør det. Hvad sker der for engleholdet her? Har I valgt en? Nå, det er dig. Okay. Men det er jo Diana, der skal proppe i dig. Pokker. Og hvordan synes I, det går? I skal have fart på, at der snart går et halvt minut. Hold, og det er ligesom, at Morten han er begyndt at rydde der i virksomheden, må jeg sige. Hold da op, ja. Ja, der bliver der mere fart på. Ej, Ej. Morten, du lige vær. Og jeg holder øje med tiden her, og der er næsten 8 minutter. Jeg kan sige, at Morten han er lige ved at likvidere julemanden i morgen. Men kun halvdelen af den. Du kan ikke. Så stopper vi nu. Ja. Hold da op. Har I tal på, hvor mange skumfiduser I fik uden at... 4, tror du? Og er det rigtigt, Diana? Ja, jeg tror, det er 4-5 stykker, men jeg er ikke helt sikker. Okay. Så må vi lige. Hvad med jer herovre? 6. Ja. Så er I vundet, men vi kan ikke bruge tråd til noget. Nej, jeg tror, det er 6, ikke? Er det ikke? Okay. Jamen, hvis I kan konkludere, at det er 6, så må vi sige, at sejren går til nisseholdet. Og så får I så de 2 kugler heroppe i bæret. Og er det også godt at se, at I begynder at følge med på pointtavlen her. Det er skønt. Nu må jeg gerne tygge og synke. Og nu skal vi til næste quiz. Og det bliver rigtig spændende, fordi det er nemlig en, som de fleste af os kender. En stor mand, som også har en stor stemme. Vi skal nemlig til den quiz, der hedder Baronen Baglæns.
Nej. Og hvad går du ud på at spørge så? Det går ud på, at Thomas Novotny, I kender ham godt, ikke? Jo. Ja. Han synger en julesang, men baglæns. Så det, I skal gætte, er, hvad søren er det for en sang, han synger baglæns? Og I skal kigge på skærmen der, så kommer den frem. Okay. Er I klar på det? Ja. Så lad os prøve. Hey, jo lille, vil jeg tro, I er så elgist. Med hjælp med... Der er to point på spil. Med hjælp med mit yrfejner med... Morten. Et barn er født i Bethlehem. Det er fuldstændig rigtigt, Morten. Ja. To point til dig. Det var da utroligt, Morten. Du kan simpelthen høre, når folk er på og taler. Okay. Men ja, vi skal faktisk lige høre den forfra. Et barn er født i Bethlehem. Bethlehem. De glæder sig med, i Jerusalem. Det er I ikke. Halleluja. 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 Men Marie, så spørger jeg, om I synger noget som helst til jul? Julenissen sad på loftet, hvad den hedder, den der julemand sad på loftet og lavede med risengrød. Ja, på loftet sidder nissen? Ja. Ja, og hvad med nisseholdet, hvad synger I? Jeg gør ikke, kun for mit forstået til juleaften. Ja, okay, ja. Og hvad med dig, Morten? Hvad synger du? Jeg synger også med den der barn, der følger Bethlehem. Okay. Kan du alle versene? Nej, jeg kan ikke med alle sammen. Det kan jeg heller ikke. Nu skal vi videre i quizzen. Her har vi en kur med julepynt nemlig. Og det skal over på vores træ derovre. Dem, der får mest julepynt på træet, får 2 point. I får 2 minutter. Men det, der er det svære, er, at hvert hold skal have bundet hænderne sammen. Der kommer nemlig nogle fine damer her og hjælper med at binde hænderne sammen. Og så er det bare om at være hurtigst med at få pynten op på juletræet. Ja, men I skal først op og stå, vil jeg sige, på hver sin side af juletræet. Det er nu en samarbejdsøvelse her. På hver sin side, ja. Jeg skal nemlig bruge mit timeglas, og jeg skal vente 2 gange. I får jo 2 minutter. Før tiden er gået. Og I skal være hurtige med at få julepynt på træet. Er I klar til det? Yeah. Jamen, det er godt. Så er jeg lige ved at sætte i gang. Jeg sætter i gang her på 3. 1, 2, 3! Der røg kuglen, Morten. Siger du ikke? Det var ikke så smart. Men hvad med engleholdet? Det går da meget godt her. Det ser godt ud for jer. Ja, det går. Engleholdene er bare gode her. Til at pynte juletræ. Jeg vil gerne have pyntet mit juletræ af jer, englehold. Jeg kan ikke selv pynte juletræ. Tag den her. Nisseholdet er ved at komme i gang. Nisseholdet er så smart ved at få noget pynt på grantræet der. Og jeg vender mit timeglas her nu, så ved jeg, at der er 1 minut tilbage. En til, siger Zoomer. 1 til. Det synes jeg, det er fremragende. Jeg synes faktisk, at I har godt nok mange hjerter på jeres. Nu er tiden gået. Træd tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 11. Vi har 11. 9 og 11 stykker. Jeps. Hold da op, englehold. I pynter som professionelle juletræs. Tak, tak. Så I får altså 2 point her, det er de med de rigtige kugler her.
får I nemlig 2 point. Ej, hvor lækkert. Bum, bum, ja. Ja, og hvor er I bare gode. Tak. Vi samarbejder rigtig godt. Og vi skal have en pointstatus. Jeg kan jo sige, at her er der 1, 2, 3 point til nisseholdet. 4, tror jeg. Men... 4, Rasmus. Hva? Nå ja. Nej. Det går rigtig godt her. 4 point til nisseholdet. Men engleholdet har lagt sig i spidsen her. Og jeg er sikker på, når jeg tæller her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 point. Oi. Simpelthen hele 8 point til engleholdet. Yeah. Så det er altså dobbelt op for engleholdet. Og jeg synes altså, at I skal til at tage jer sammen. Og... det gør vi. Det gør vi ikke. Ja, det må I også love mig at gøre, fordi vi har mange runder endnu, så I kan godt nå at være med og vinde, ikke? Ja, vi vil gerne stå og ringe sig rundt. Ja. Åh, ja. Jamen, det. Vi skal nok tage københavnerne. Ja. Og lad os komme videre i quizzen. Er I friske på det? Ja. Ja. Jeg er nogen, der aldrig nogensinde. Det næste hedder nemlig juledetektiver. Mm-hmm. Og det gør det, fordi at detektiver er jo gode til at lægge mærke til alt muligt. Nu skal I lege detektiver. Herop foran mig kommer der et klip. Og der skal I kigge rigtig godt efter. Fordi så kommer jeg med et spørgsmål til det her klip. Der er 2 point til det hold, der kommer tættest på med det rigtige svar. Er I klar på det? Ja. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Bare lige til påske. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Og julen var lige til påske. Nej, det er ikke sandt. Nej, det er ikke sandt. For himlen kommer festen. Nej, det er ikke sandt. Nej, det er ikke sandt. For himlen kommer festen. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Og julen var lige til påske. Det var klippet, og spørgsmålet er så, som følger, hvor mange nissehuer var der her i klippet? Oh. Er du i bud, Morten? Ja, jeg har et bud. Nisseholdet? 4. 4, det er et godt gæt. Hvad siger I andre? 6. 6. Jeg kan fortælle jer, at det rigtige svar er 7. Nå. Så igen engleholdet er nogle skarpe engle. Og får så hermed 2 point af den gode slags. Lige op i knolden, var jeg ved at sige, men det er jo et akvarie her. Ja, lige op i bøtten. Og vi iler videre i quizzen. Den næste ting, jeg vil have jer til, har noget med pebernødder at gøre. Opgaven lyder som følger. Byg det højeste pebernødstårn på kun 1 minut. Okay. Det skal I hver sær gøre. Byg det højeste tårn. Så får I 2 point for den, der bygger det højeste tårn. Mm. Er I med? Ja. Men I skal bygge det sammen. I skal samarbejde om at bygge kun 1 tårn. Okay. Er I klar på det? Ja. Og jeg tæller til 3, så vender jeg glasset. 1, 2,
3. Uma og Morten kommer godt fra start. Ja, Morten, hun gør det. Men engleholdet. Ja, den er, det er en svær opgave, den her. Det er svær, ja. Det er sgu da ikke nemt. Så kan du bare prøve at sætte den ovenpå. Kom nu, hun. Nej, jeg ved det gerne. Hun er god. Nej, det er sgu. Ja. Det er og jeg kan snart sige, at tiden er ved at rende ud. Og ja, det er svært. Det er også svært ikke at spise dem. Ja. Yeah. Nå, ja. Nu er tiden gået. Ej, vi havde 3. Jeg vælter lige svinget lige til sidst. Men. Det ser sørme ud, som om, at det ligesom i en boksekamp næsten bliver uafgjort. Fordi der er ikke nogen, der får point. Fordi jeg har jo kun et tårn med sølle 2 pebernødder. Begge 2. Det ved jeg ikke, det er jeg ikke helt tilfreds med. Jeg er jo en stor quizvært. At planlægge de her lege her, så bygger I kun et tårn med 2 pebernødder. Nå, I må blive ved til at samarbejde i næste quiz, yes. Vi skal igennem. Yep. Ikke? Jo. Ja, vi har meget foran os endnu, så I kan stadigvæk nå det. God. Og stadigvæk nå at vinde. Kan nisseholdet også? Ja, stadigvæk. Det kan vi. Ja. Tak. Jeg er nogen, der aldrig nogensinde. Så gælder det julen oversat. Fordi lige om lidt her foran mig, kommer der en lydbid op, som okay. I skal prøve at høre. Det er en dansk julesang, men på engelsk. Vi har nemlig haft den igennem det, der hedder Google Translate. Kender I det? Ja. Det, der kan oversætte til. Ja. Så det lyder meget mærkeligt. Okay. Men det er en dansk julesang på engelsk, og så skal I gætte, hvad det er for en. Det er undskyld, det hold, der kommer først, får 2 point. Okay. Er I klar på det? Ja. Yeah. Men I er med på, at I skal slå med køllen. Ja. Yeah. Yeah. Merry Christmas, lovely Christmas. Angels fall into secret. Where they fly with paradise green, where they see what God is like. Honest among us they go, honest among us they go. Det var noget med engle, kan jeg i hvert fald. Noget med engle. Ja. Det er dig, der er god til engelsk. Nej, jeg kender ikke den der. Men der var også noget med jul. Du må da have et bud. Man må godt få den en gang til, hvis man er i tvivl. Jeg er i hvert fald i tvivl. Ja. Jeg er ikke så god til engelsk, så jeg er ikke okay. Rimelig. Lad os prøve at høre den igen så. Merry Christmas, lovely Christmas. Angels fall into secret. Where they fly with paradise green, where they see what God is like. Honest among us they go, honest among us they go. Kan jeg gætte det nu? Nej, jeg kan ikke. Men det er noget med i starten siger hun, Merry Christmas, love the Christmas. Og hvad betyder det på dansk? Den jul, elsker jul. Morten? Glædelig jul. Glædelig jul, dejlig jul. Ja. Hvor er det godt. Nå, det er 2 point til. Du er helt overrasket ud, Morten. Det er på nisseholdet, men det skal du ikke, for det var det helt rigtige svar. Så jeg skynder mig at skyde 2 point heroppe i det her bære her. Ja. Tak skal I have. Og vi er glade, ikke? Jo. Og vi hygger os jo også. Ja. Og har det sjovt. Ja. Og så svært er det heller ikke. Vel? Nej. Nej. Vi er glade. Nu skal vi nemlig til en svær en. Åh, nej. Men med de her hold, jeg har med mig i dag, er jeg sikker på, at vi kan klare alt det svære sammen. Er I ikke også det? Jo. Ja. Pokkers, saksen. Ja. Fordi nu skal vi nemlig til pakke din julegave ind. Åh, nej. Åh, nej. Men I skal faktisk pakke det ind med handsker på. Det vil sige, at den ene skal have handsker på og pakke ind. Og så skal den anden opbakke. Moralstøtte, kender I det? Det, man siger go, go, go. Ja. Og anerkender og opbakker.
Man siger ikke, nej, hvor er den grim. Det er kun, det er kun mig, der siger det. I får nemlig 2 minutter. Oh. Og den pæneste, det gælder om at have den pæneste pakke, får 2 point. Okay. Ja, det er din konkurrence. Er I med på det? Det er du. Ja, for vi er med. Ja, og Engler holder også med. Ja. Ja, I må lige vælge, inden jeg sætter tiden i gang, hvem der så pakker ind. Nå, det gør du. Øj, den bliver svær. Vil du ikke? Nej, det gør du. Hvem er det på Engler? Det bliver Philip. Det bliver mig. Philip, ja. Så tæller jeg til 3, og så går vi, så vender jeg glasset, som jeg plejer, ikke? Ja. Yes. 1, 2, 3. Sæt i gang! Kom så, Philip. Kom så, Morten. Kom så, Philip. Du skal også have den anden hand. Ikke snyde, Morten. Ikke snyde. Nej, vi snyder ikke herovre. I snyder, at I er nogle ikke. Husk at opbakke hinanden. Kom så, Philip. Kom så, Philip. Åh, den bliver fin, Philip. Jeg holder øje, der er næsten... Tiden er ved at være gået. Åh, allerede? Jeg skal jo vende. Jeg skal jo vende her. Åh, godt. Jeg skal jo vende her, så jeg vender lige en opgang. Nu vender jeg. Kom så, Philip. Philip, du er ligner. Det ser godt ud af dig. Men må jeg lige spørge dig, Morten, hvem får du til at hjælpe dig med at pakke gaver ind til? Fordi det går vist ikke alt for godt. Jo, det går fint. Jeg vil sikkert. Kom så, Philip. Det ligner mine pakker derhjemme, Morten, og jeg er altså meget dårlig. Jeg er jo spastiker. Ah, sådan der. Kom så, Philip. Og jeg har altså styr på tiden her, så vi skal skynde jer lidt. Fordi den er snart ved at være gået. Ja, det er den. Philip, kom så! Jeg prøver jo. Tiden er ved at så småt at være gået. Jeg siger 5, 4, 3, 2, 1... Nu er tiden gået. Må vi så se jeres pakker? Men du er da kommet lidt efter det derovre på nisseholdet, Morten. Og hvad med dig, Philip? Må jeg lige... Prøv lige at lade mig se pakken. Ja, den er jo... Jeg synes, den er... Ja, den er det, man kalder flot. Ja. Men det er da ikke helt lukket. Nej, ikke. Nå, men må jeg se din pakke, Morten? Prøv lige at tage den frem til mig. Skal jeg skrive den på? Ja. Jeg er altså ikke lige de bedste til at lukke jeres pakke. Nej, det er i hvert fald ikke. Ham, der får den, kan jo se det på 10 meters afstand, hvad det er. Jeg må nok være ærlig at sige, at jeg synes faktisk, det er Morten og Summers, der er pænest. Det er fint. Men det kan altså godt gøres bedre, vil jeg sige. Men I får 2 point direkte op i kurven her. Bæret er det. Det er jo et bære. Det er ikke en kur. Og nu når vi ikke mere. Vi skal simpelthen have afgørelsen. Er I ikke spændte? Jo. Hvem har vundet? Hvem har vundet? Men hvis jeg lige tager et overordnet blik over kuglerne her, kan jeg jo se, at sejren klart går til Engleholdet. Yay! Tillykke med det, Englehold. Yes! Og I får nogle pakker ind her. Okay. De kommer nu. Nej. Og der kan I jo se, at I bruger sådan nogle flotte julegevier, yes, som I kan tage med hjem, yeah, og tænke tilbage på, og så huske mig for at have været en rigtig god vært. Og ja, så er der jo kun tilbage at sige farvel og tak til nisseholdet, Summa og Morten. Det var rigtig dejligt, at I ville være med her, men man kan desværre ikke vinde hver gang. Det er jo rigtigt. Ja, så I er ikke helt skuffet? Nej, når vi klarer den. Ja, ja, det er jeg glad for at høre. Og jeg vil især også sige tak til, at I kom helt fra Ringsted af og vil være med i quizzen som englehold. Ja. I vandt jo. Ja. Yes, mand. I er skarpe. Og til seerne vil jeg sige tak, fordi du så med. Men jeg vil også sige, husk, at du kan se alle de programmer, du vil på tv-glad.dk. Jeg takker af herfra. Jeg hedder Rasmus Nielsen. Ha' det godt. Og god jul.